Jonas Dahl, vi taber her på Montasa Park med 2-1 til Viborg FF. I en kamp udefra set virker det som, at vi har fuldstændig styr på kampen. Hvilken følelse sidder man tilbage med i kroppen efter sådan en kamp? Ej, en lidt tom følelse, sådan lidt mat og ærgerlig følelse, ikke? Fordi at, altså, du har ret, i hvert fald i anden halvleg, at der sidder vi fuldstændig på det, og der er stort set kun et hold på banen. Vi skaber den ene chance efter den anden, og Viborg kan ikke rigtig komme frem af banen. Vi holder dem i en skruestik op frem på banen, så det er selvfølgelig en tom følelse og en lidt mat følelse, man skal ned i omklædningsrummet med efter kampen. Vi må så give Viborg, de var meget godt med i første halvleg, hvis de ikke også endda faktisk var det bedste hold i første halvleg, men anden halvleg, der er vi jo klart bedst, så det er derfor, at det er piværveligt, når vi så kommer på 1-1, at vi ikke så får omsat en af de mange chancer, vi havde, før at der så kommer sådan et ja, undskyld, jeg siger det på den måde, men sådan et pismål. Ja, så det er jo ikke spillet, vi kan klandre for det her nederlag. Vi spiller igen, synes jeg, en god kamp. Hvad kan man tage med fra sådan en kamp her, når man nu skal tilbage og revurdere hele kampen? Vi kan tage flere ting med. Altså vi, for det første så kan vi tage det med, at vi skal være opmærksom på, at vi er nødt til at score i de perioder. Og det var faktisk en lang periode, vi havde der, næsten en hel halvleg, hvor at vi får de her muligheder for at afgøre kampen. Ikke? Og jeg tror, at det havde været svært for Viborg at rejse efter en mavepumper, hvis vi scorede til 2-1. Så det er klart, at det kan vi i hvert fald lære, at det skal vi. Men det er jo lidt nok at sige, at det skal vi bare. Så må vi øve os på det og blive mere kyniske. Og jeg synes faktisk, at vi har været dygtige til at score i sidste mange kampe. Og vi får også scoret en i dag, så det skal nok komme. Og det er nogle gange sådan også, det er stolpe ud, og det var det så i dag. Så kan vi også bruge det til noget, at vi spiller så godt, som vi gør. Vores pasningsspil, den måde, som vi skaber overtal flere steder på banen, den måde, som vi også overmatcher Viborg, både i det direkte duelspil, men også relationelt i de kombinationer, og den måde, vi rent taktisk spiller Viborg også i anden halvleg. Der overmatcher vi jo Viborg i flere henseender i anden halvleg, så det kan vi i hvert fald tage med os videre. Og nu er det jo så første divisions klare tophold, vi har spillet mod i dag. Og vi synes jo, at hvis ikke vi var klart de bedste, så kunne vi i hvert fald være med langt hen ad vejen. Så jeg synes, vi har rigtig meget at have det i, at vi har nogle store forventninger til os selv. Tak for det.